Jeg synes, når man putter børn og voksne for den sags skyld, så er det altid godt med en godnatsang. Ikke? Og man kan vælge lige, hvad man har lyst til. Jeg vælger gerne inden for mit politiske repertoire. I dreamed I saw Joe Hill last night, alive as you and me. Says Joe, you're 10 years dead, I never die, says he. I never die, says he. En god sang, en tør numse, så tror jeg, vi er der. Lad os bygge et hus ud af træ.